Hvor er han henne, Kasper? Jeg ved fandme ikke, hvad. Wow! Satan! Jeg ved fandme da ikke, hvad det er. Det er sgu da en hav... Det er garanteret en mor eller en... Kæft, mand, dog. Wow! Hvad fanden er du fanget, mand? Det er fandme stor. Jeg kan holde den. Så tag ved, kan du begynde at tage... Jeg har sgu aldrig nogensinde fejlet den. Nu brækker du sgu snart af storkner. Kim, du bliver nødt til at lige hjælpe ham. Nej, bare rolig, jeg klarer den. Du bliver nødt til at tage, hvor ikke snoet af stedet på, eller snør. Vi skal altså også have et net. Ja. Det er for ringen ved korn. Ja. Eden er en... Hvad? Det er sgu da en... En monster Den kan da ede en arm. Det skal da rekord. Det er den givet, den der. Jo. Jeg tror, det er en rekordgade. Den skal vi have med her. Nej. Jo, fandme. Lad lige med at hugge kniv i den. Ellers så har jeg en kniv. Vi bliver nødt til, at Kasper skal have Slået svin med. have en der... Ja, jeg skal nok Du kan tage fandme en. rykke den op sådan der. Jo, det kan jeg sgu. Det er Og nu er han faldet rekordgivet, Kasper. Så, eden er stue. Nu skal du fandme eden passe på dine fingre, nu. Ja, du skal fandme ikke rykke den her op. Den er stor. Du skal simpelthen herop, der. Jeg skulle aldrig nogensinde fange en ged, der var så stor. Der er en svin. Jeg kan bare... Skal jeg holde den stang der? Jeg skal sgu nok klare. Hold kæft, den er vild. Den er fandme stor, jeg har aldrig Vi fanget bliver en ged, nødt der til var at så lige stor. lade den køle lidt over, fordi den er fuldstændig vild. Ja. Lige det der med. Eden med godt nok en høved, og... Satan, hvor er det så stor, den er. Du skal... Han er heroppe, der. Nej, Kasper. Jeg er også. Jeg hører som en Claus. Kasper, vi skal have den. Jeg har tanken her. Jo, I bliver sgu da nødt til at slå den ihjel, der. Nej, det skal være uge igen. Uk! Er det ikke rekordgivet, det der, Kasper?